Hej, og velkommen tilbage til Spooky Scary Mansion. Endelig kan jeg huske, hvad navnet er. Jeg tror faktisk, det var. Hvor var der igen? Du er meget creepy, det ved du godt, ikke? Godt. Men vi skal i hvert fald bare videre, og den sagde hun, den ikke virkede. Out of order, godt. Okay. Note. What? Okay. What? The what? Hvad er der sket med min spil? Først skal jeg ikke se en nub. Nu står der 500. Men der er en mellemrum. Hvorfor står der 513? The fuck? Hvor er jeg nu? Jeg er udenfor. What? Okay. Okay. Okay, så der er nogle bambier derude. Oh shit! What the fuck? Bambien angreb mig! Okay. Så selv... Et svær, eller en økse? Okay. Okay. Får jeg ikke liv tilbage igen? Jo, jeg får liv igen. Jeg er nødt til lige at vinde. Det er sådan nogle søde bambier. Undtagen at de ser sådan der ud i virkeligheden. Okay, jeg kunne ikke snige mig om... Jeg kunne ikke snige mig væk fra dem. Join us, står der der? Står der join us? What? Okay. Oh shit. Okay, der prøver mig ikke om. Der prøver mig ikke om. Oh, gå væk. Jeg gider jeg ikke. Okay, nu er vi på 90 lige om lidt, så kommer der sikkert en eller anden. Nej. Hvorfor kommer den lyd op? Åh, gudskelov. Åh gud, det er ham, som har skrevet alle de der. Det ser ud som om, det er ham, der har skrevet alle de der. Er han død? What? Nå, okay. Det var ærligt nok. Hun er død igen. Oh shit, hvad er det her for noget? Hvorfor er vi ude i rummet lige pludselig? Hvorfor er vi ude i rummet? Eller hvad skal vi noget?
teknologi ned. Nu virker det der. What? Det her har jeg ikke set før. Men nu synes jeg, at jeg ser spillet rigtig, rigtig mange gange nu. Okay, så der kommer en eller anden hjem lidt. Oh shit, hvad er det? Oh shit! Okay, jeg skal væk. Jeg prøver mig ikke om den der. Skrid! Smut! Jeg dør af det her, det er 100%. Der er noget ødelagt. What the fuck skal jeg kunne komme ud, hvis døren er ødelagt? Den kan jeg ikke lide. Den her. Jeg kan ikke se noget som helst. Ja. Det er da nok den værste monster, som jeg har prøvet indtil nu. Nå fedt, nu kommer de der kakalakker ting. Eller tusind ben. Det var det, vi blev enige om. Det var 1000 ben. 1000 ben. 1000 ben. Smut med jer, 1000 ben. Nej, nu kommer ham der. Nej, det gør han ikke. Det var en af dem, som nåede der. Selvfølgelig var det det. Oh shit, du er hurtig. Oh shit! Nu skulle du blive hurtig. Please lad være med det der. En dør tilbage. My fucking god, man. Jeg fik det. Jeg hader ham der. Simpelthen så meget. Tusind tak, fordi I så med. Han er edderbakke skræmmende. Oh my god. Han er så irriterende, også fordi han er så hurtig. Og man mister næsten alt sin HP, når man kæmper mod ham. Så jeg vil sige tusind tak, fordi I så med.
Husk at like og subscribe, det vil hjælpe mig utrolig meget, så vi ses til næste gang, så farvel. Nu skal jeg lige finde mit hjerte igen. Puha.